Danskerne lever længere og er friske langt op i årene. Til gengæld stiller de flere krav både til sig selv og til tilværelsen. Mød 90-årige Ingrid Gilt, der sætter en ære i at få noget ud af sit otium. Det er jo meget svært at give et opskrift på, hvordan man skal klare sit otium. Det er jo selvfølgelig meget individuelt. Og jeg kan ikke sige, at jeg er prototypen på den 90-årige. Jeg skal jo have lidt drejer. Ja. Ja, det er jo altså ikke så store i dag. Jeg elsker harvester. Det er fornøjelse for mig, og jeg kan godt lide at gå i specialforretninger. Og jeg morer mig ved at lave netop de ting, som jeg ved, man ikke får, når man er alene. Er den til at spise nu? Og jeg tror, det er en meget, meget vigtig ting, når man bliver gammel, at man prøver at holde sine kontakter. Og selvom flere af de mennesker, jeg inviterer, ikke rigtig overgår at gøre gengæld, så siger jeg, jamen skidt da med det. Hvor er den lækker. Jeg har sådan en morsom omgangskreds. Dels har jeg 4 gamle kammerater, fra jeg er gået i underskolen. Det er jo altså sjældent. Og blandt de 4 er jeg den yngste. Den ældste er 93. Så har jeg mine studenterkammerater, og vi gamle studenterkammerater er stadig 6 tilbage og kan trods alt mødes. Jeg har altså faktisk haft en på mange måder en svær tilværelse. Jeg har mistet 2 mænd. Min første mand, da jeg var ung, og børnene små, forsvarer min doktordisputas kort efter, og må faktisk altid arbejde. Jeg blev først 20 år efter min første mand døde. Jeg har været begavet med de 2 mest begavede mænd, man kunne have. På hver sin vis. Og min sidste mand var meget bestemt, og han var jo ikke rigtig vant til at have en pige, som var så selvstændig som mig. Men vi fik et fantastisk forhold, og det har været meget svært for mig at blive alene igen. Jeg har den store glæde, det er faktisk en hel oplevelse, at vi... Det, at man har familie og børn, er jo alt andet lige, vel nok det allermest værdifulde, når man bliver gammel, ja, og selvfølgelig også, når man er ung. Men man bliver måske mere klar over det, når man er blevet så gammel, som jeg er. Hver eneste gang, jeg har fødselsdag, så rejser jeg sammen med mine 2 børn og svigerbørn, og så besøger vi jo i rent store byer. Og det er jo altså også at være forkælet og privilegeret, at ens børn gider rejse med en. Du er altså nødt til, når du bliver gammel, at prøve at holde dig i form. At jeg klarer mig så godt, det tror jeg faktisk skyldes, at jeg har nogle gode fødder at gå på. Altså, ens fødder behøver jo ikke at blive forkrøblet, fordi man bliver 90. Selvfølgelig skal man have lov til at være smart om høje hæle. Det skal jeg da også. Men i det daglige, få noget ordentligt fodtøj. Mine venner kan udmærket få et godt råd af mig. Og ja, selvfølgelig, rent lægeligt er det begrænset, hvad jeg kan nu. Men jeg siger altid, jeg kan i hvert fald råde jer det, som en klog kone altid kan sige. Og jeg føler mig egentlig mest som en klog kone nu, i min alderdom. Jeg tror, det er meget vigtigt, når man bliver ældre, at man forsøger at
Vær glad hver dag, man står. Altså det at glæde sig til den dag, der kommer, det er altså det er en gave. Og det er jo også en gave, hvis man i min høje alder kan stå op om morgenen, tage sit bad, lave sin morgenmad, sætte sig ned 2 timer og læse 2-3 aviser. Det er, og så kunne gå ud på golfbanen. Men det er jo ikke ret mange givet. Ja, Ingrid Gilke er ret god til golf. Hendes handicap er nede på 36. Og så kan jeg også fortælle, at hun som speciallæge er ekspert i hud- og kønssygdomme.